Godmorgen. Mit navn er Brian. Du er landet på Den Danske Brumbass, min kanal. Danske Brumbass, min kanal. Velkommen til. Altså, jeg går nok langsomt, når det kommer til at forte en ting, må nok erkende. Det kan jeg sgu godt se. Det er hele HT, det der. Lige præcis. Det var det, jeg sagde. Det var hele HT, det der. Hvad siger nu? Nej. Nu er det ikke så galt igen. Godmorgen. Velkommen til en ualmindelig, mærkværdig, anderledes, mystifistisk fredag. Hvorfor? Jamen fordi, at det er lidt ligesom dengang, var det påskeferien, de første tre dage i påskeferien, eller hvordan var det, jeg kan ikke huske det. Der havde jeg jo heller ikke rigtig noget at køre med. Altså jeg havde ikke nogen skolebørn til at lukke og starte og slut med. Så NT smed bare noget over på mit vognløb, når de synes. Så, det der, det gider vi godt at få kørt, så det kan han køre. Så det gør jeg så. Det er lidt det samme i dag. Jeg har en person, jeg skal være over ved. Jeg skal først til afsted nu. Kæft, det er godt time, Brian. Jeg skal først hente ham 28, men den siger 23, og NT's tid siger 25. At det er den tid, de har lovet ham, at jeg vil være der på. Men det har jeg sådan lidt. Jeg kan godt lide at være lidt foran tiden, fordi så har jeg ikke det der stress, og så kan jeg køre stille og roligt i trafikken, og jeg kan sgu godt lide at tage det roligt, tage det stille. Også selvom jeg virker som en vild banan, der kører mega stærkt altid, hele tiden, og så igen, også om torsdagen, og også om fredagen. Og alle andre dage, jeg er nu ude at køre, men det her, det bliver jeg ked af, fordi i går var jeg i vaskehallen, og der er perler på min, det er ikke frost, men det der voks der, det ligger altså bare et lag, hvor regn, den ikke, den sætter sig ikke, den praller bare af. Det kan jeg godt lide, det synes jeg, det er fedt. Men jeg er på vej ud for at hente en kunde, og den kunde vil jeg køre ud og hente. Den skal vist nok til Hobro station, så vidt jeg lader bemærket. Så det vil jeg gøre. Skal vi ikke sige det? Vi ses senere. Det er mandag morgen. Godmorgen. God mandag morgen. Håber du har haft en god weekend. Håber du har kommet godt igennem. Håber du har fået oplevet noget. Håber du har fået tabet noget. Håber du har fået været søde ved nogen. Håber du har fået givet en gave til nogen. Håber du har holdt fødselsdag sammen med nogen. Håber du har festet sammen med nogen. Håber du har været ude og spille golf sammen med nogen. Håber du har. Ja. Der er jo også den sørgelige afdeling, som var det Dennis, der sagde det for i weekend eller sådan et eller andet, at han har været til begravelse. Det er jo også en side af livet, som vi også skal igennem, så den er jo trist et eller andet sted, men den er der, altså. Vi kommer ikke udenom den, uanset hvor meget vi hopper, danser og springer, så kommer vi altså bare ikke udenom den del af livet. Det er noget, der hører sig til. Jeg tror også, jeg har fået øje på vognløbet. Fået øje på, at vi skal ud og hente den lille fyr på jul. Hvilket undrer mig, han har manglet to fredage nu. Og nu er han tilbage. Det giver ingen mening for mig. Jeg ved ikke, hvorfor jeg... Hvor han så været de to andre fredage? Hvorfor har jeg ikke hørt noget? Hvorfor har jeg ikke fået noget at vide? Hvorfor ikke? Så jeg skal stadigvæk stresse. Jeg troede faktisk, at Yberfyrsten havde pillet ham af. Eller givet ham til en anden, et andet vognløb, hvor han passer bedre på, eller et eller andet. Nej, Yberfyrsten har ikke gjort noget, så Yberfyrsten bare passer sig selv. Slemme Yberfyrst. Ja, sådan der. Under Yber, Ubel, Ybel, Libe, Fyrste. Jeg kører over hen af min kunde. Vi ses senere. Nu må vi se, hvad det næste er. Det næste er højst sandsynligt pensionisterne, fordi de står fast på mit vognløb. Det er kun skolen, der er lukket. Alt andet er normalt fungerende. Hvad vil du? Du skal ikke bare bremstå, ellers skal jeg sataneme overhalde din lille bøgerøv, mand. Skal du læse skiltet, der står ophør 60? Har du glemt, hvordan man tager kørekort, eller hvad er det? Fuck! Jeg bliver så gal. Lige fra mundstunden. Jeg bliver så gal hele tiden mundstunden. Så lad os lige høre noget musik. Det gør altid en klage. Det er ikke engang løgn. Musik kan så gøre meget ved os. Det kan tage os fra et negativt sted, medmindre man vælger at putte negativ musik på. Hvis man putter noget opløftende musik på, så har det altså også en tendens til at få en op i humør. Også selvom det er en dårlig dag. Jeg synes, musik kan meget. Jeg gad godt, man kunne lave videoer, som man kunne lave musik. Jeg ved godt, det giver måske ikke mening for jer, men det gør det for jer. Altså, når du sidder og ser, hvordan man skriver en musik, eller en sang, eller en et eller andet, og de følelser, du får frem, det gad jeg godt, du kunne gøre. Ikke med musik i videoen, men bare altså, snak til videoen, rime hen over videoen, ramse hen over videoen, jeg ved det ikke. Men jeg har en idé om, at jeg synes, det kunne være fedt, hvis man kunne det. Det gad jeg godt, man kunne. Kuku! Gud! Det var sidste gang, jeg skulle køre ham. Nej, vand. Sidste gang, ja. Hvor jeg tænkte, nu kører jeg hjem af. Så kørte jeg ned til... det er rigtigt, ja. Jeg kom lige til at tænke på, hvad der egentlig skete sidste gang. Jeg havde en fredag, hvor jeg ikke skulle hente skolebørn, men jeg skulle hen køre og bringe ham den lille fyr. Så ringede Yberfyrsten og sagde, kan du ikke lige hjælpe mig med at køre en bus hjem op fra Aalborg? Og jeg hørte det som, jeg skulle gøre bus ren sammen med ham. Og så var jeg sådan lidt sur knæven over det, men der var sådan, hvad det var. Og så var det slet ikke. Og så skulle jeg faktisk bare køre. I love driving, man. I love driving. Der er ikke noget, jeg er vildt med. Så den der stridsen, de tager med kørekort. Solo accidentius. Shit happens. Det er der ikke. Der er ikke så meget at sige der. Det er der ikke.
vi drejer her. Og så sagde jeg vist nok et par gange siden, at vi snakkede ses, måtte kunden hente til senere. Ja. Jeg sidder her, og nu kommer jeg ind i byen for en gang skyld omkring den samme tid, som jeg plejer at køre alle mulige andre steder, hvor der ikke er så meget trafik. Og så sidder jeg sådan lidt og tænker, fordi jeg skulle læse mig op i banegården, ikke? Så sidder jeg bare og tænker på, folk de virker meget stresset herinde. Åh, jeg kommer for sent op, jeg skal skynde mig, jeg skal dit, nej, jeg skal datten. Hvis folk nu stod tidligere op, jamen det gør jeg ikke, jeg går så sent i seng, så går tidligere i seng. Hvis du nu gik tidligere i seng, stod tidligere op, tog afsted med ro omkring sjæl, sjæl, så vil det være rarere at være dig, for så skal du ikke stress over, hvordan trafikken er, og du ved det at være trafikprop hver eneste morgen. Og alligevel, så stresser folk ned. Jeg så lige en, hun var ved at køre ind i mig nærmest, fordi hun havde så travlt med at komme skyndende ned ad bakken og bremse helt vildt hårdt, og så kigge til højre og venstre, og hun, altså næsten som jeg var kommet over, så fløj hun afsted igen. Og det var ikke andet sådan en lille C1'er, altså. Hun troede kraft det med nogle sportsvogn. Og så har jeg så bare tænkt, hvis du nu står tidligere op i stedet for at stresse ud af døren, og stress afsted, altså, stå tidligere op, få god tid, giv dig selv god tid, vær i et og være i fred med det, du laver, i stedet for at have hastværk, lastværk. I dag, der sad jeg 20 minutter på divan, inden jeg tog afsted. Det var både lækkert, men det var fandme også træls, fordi jeg vidste ikke, hvad jeg skulle give mig til. Og jeg må ikke være for tidligt ude ved kunden, og jeg var til tiden ude ved kunden. Faktisk 2 minutter før ude ved kunden var jeg i dag. Så det var sådan lidt... Eller det er jo godt for kunden, og det er godt for mig, og kunden kom også ind og sagde, tusind tak, fordi du kommer til tiden, tusind tak, fordi du er tidligt, og tusind tak, fordi... at så er jeg fri for at sidde og trippe og hoppe og danse og sådan noget der. Han sad nu godt nok med benene i forvejen. Så sad neglene. Så sad han. Jeg tror ikke, han havde epilepsi eller noget som helst, men han virkede meget stresset. Meget stresset. Og så vil han gerne have været oppe på forsædet, men sagde, så skal jeg lige flytte alt det her første, der havde dankort med automaten til at lægge derovre. Så sagde han, nej, så hopper jeg bare om bag. Fordi jeg åbner altid døren om bag. Jeg ønsker ikke, folk skal sætte sig herop, fordi jeg vil gerne have fuld udsyn. Og det vil jeg gerne. Fordi så er jeg fri for at køre ind i nogen, nakke nogle cyklister eller noget som helst overhovedet. Altid have den her plads for mig selv, for så har jeg fuld udsyn. Skal jeg ikke bede personen om, er du sød og læne dig tilbage, så jeg kan holde øje med trafikken, i stedet for at du sidder der og fylder det hele. Der er masser af pladser nede bagi. Du kan altid vælge en plads nede bagi. Gider slet ikke diskutere det, men det var fuldt ud. Klask i ansigt. Jeg kommer en anden vej fra, end hvad jeg er vant til. Der var en ting, jeg skulle hilse på. Det nåede jeg ikke, fordi jeg var dybt optaget af, hvor vej jeg skulle køre. Men man kan også køre den vej, siger den. Husk bare at sige det. Hvad er det i min kørsel? Jeg vil bare lige sige, at jeg har sat kunden af. Jeg er på vej videre over til min pensionist, og vi kører mod Hadsund lige nu. Men jeg tænker at dreje af. Ja, lige præcis. Det vil jeg nok gerne have. Så kører man af ved Rostrupvej, og så skal man sikkert ud mod Ternup eller over mod Ternup på en eller anden måde. Jeg har fået samlet pensionister op, og jeg har fået sat dem af også. Det var lidt underligt, fordi jeg var i god tid, ligesom jeg plejer at være. Og så var der så 2 af pensionisterne, der er meldt fra, og 2 pensionister, der så skulle med. Det giver mig enormt meget overskud på tiden. Så jeg afleverede dem før 9, da jeg var derovre. Og det tog de faktisk meget pænt. Og vi lå tullert med 60. Altså, vi havde overhovedet ikke travlt. Så og jeg var så heldig, der var ingen, der lå bag ved mig hele vejen. Det synes jeg er lidt fascinerende, at man kan være så heldig og slippe så heldig fra det. Dem, der lå bag ved mig, de drejede af kort tid efter, de havde drejet ud, hvor det endelig kom fra, eller hvordan det nu var. Men der var ikke rigtig nogen, der sådan lå i røven af mig og forsøgte at overhale og lave dumme overhalinger, dytte og alt muligt andet. Der var ingen af den slags overhovedet, fordi jeg havde stort set vejen for mig selv. Det synes jeg er lidt sindssygt. Jeg vil bare sige, at jeg er på vej. Jeg tanker ikke i dag. Der mangler godt nok 2 streger, men jeg tanker ikke i dag. Hvis jeg endelig gør, så kan jeg gøre det sidst på dagen. Hvis det skal være. Fordi jeg får delvis tidlig fri, kan jeg sådan næsten gætte mig til. Hvis NT ikke ligger noget bagefter, og Überfyrsten ikke ligger noget bagefter, så får jeg delvis tidlig fri. Fordi jeg har ikke mine skolebørn, som jeg plejer, og det er dem, der jeg plejer at slutte af på. Så bliver jeg højst sandsynligt sendt hjem over fra Habba, der er lille fyr på jul. Hjem fra ham, brrt, er stød med dig. Okay. Det bliver en rolig, fredelig fredag. Nu er det hjem, redigere. Og der sker højst sandsynligt ikke noget før min pensionist, og efter min pensionist er... Hvad jeg kan se på vognløbet, så er det den bitte fyr på jul, og det er det for i dag. Hvad jeg kan se, det kan selvfølgelig godt ændre sig op til flere gange, men det tager vi til den tid. Og jeg ser kun på vognløbet, fordi jeg skulle se, hvordan der var med åbningen. Hvordan lå åbningstiden, og hvad lå der ved åbningen? Havde de lagt noget ind, eller skulle jeg først hente min pensionister som det første? Og det skulle jeg så ikke. Det var det. Jeg smutter igen. Vi ses senere. Hej på jer. 2 streger, det kan vi godt leve på. Vi kan godt leve på. Jum.
har jeg ikke nogen nem måde at gøre det her på. Men jeg tænker lidt, at den der, den skal drejes. Det er så ikke så heldigt, at man laver hakker i den. Det er ikke så godt. Det er det bedste, det kan blive. Det er bare ikke lige den saks, man skal have fingrene i klemme i. Så er vi sgu da lige på forn igen. Så kører vi. Jeg skal ved med at spise for meget. Så meget, for meget. Altså, der er en vis grænse, din mave den kan rumme, og den kan ikke rumme mere. Og det er bare en lort, fordi jeg tror, jeg spiste mere end det, jeg skulle have spist. Jeg er på vej over mod Suldrup for at hente min pensionister, som skal til Tarndrup. Jeg er ikke voldsomt travlt, fordi jeg har cirka 20 minutter derover, cirka. Og den er 12.01. Og så lå jeg lige, 20 minutter på gulvet sammen med Kirsten og hygge. Hun vil både vise mig bamsen og slikke mig i hovedet, og slikke mig på hænderne, og slikke mig alle steder. Jeg har ikke lyst til at blive slikket. Det er det hun tydeligvis ikke, der lille satter. Der lille satter bøf. Der har jeg sådan mere lyst til at bare lige tage det sammen. Satter bøf. Og det giver hun så tydeligvis ikke. Så det er træls. Og i den her uge, der har lokalspar 70 år. Vores første, jeg tror det var, eller sådan et eller andet tosset i den stil. Så de havde valgt at sætte en pølsevogn op herovre. Din kollega han kørte herind. Det nåede du ikke at se. Vi havde kørt for stærkt der. Lille booms! Det var to forskellige vogne fra samme firma. Og den ene drejede rundt om mig, og den anden fortsatte lige ud. Jeg ved ikke, om det var fordi han sad og kiggede ned i mobiltelefonen. Han ikke registrerede, han drejede ind. Der kan være mange årsager. Vi ved det ikke. Vi var der ikke. Eller jeg var der, men jeg holdt ikke ordentligt øje. Jeg er mere drejt med trafikken og kommentator. Ja, man skal huske at kommentere, ellers er der sgu ikke noget at grine af, du. Jeg tror bare, jeg kører hen til de pensionister der, så ses vi, når de er blevet afleveret, så finder vi ud af, om de kommer med noget inden for indtil, eller... Var der noget med Astrup Skole? Det kan sgu da egentlig godt være, der var noget med Astrup Skole. Jeg tror faktisk, der var noget med Astrup Skole nu, når jeg tænker over det. Astrup? Skylen? Skylen, skal det Astrup? Skylen. Pensionister, Astrup Skole og Skibstederskole. Jeg tror, det er sådan, det hang sammen, da jeg sådan, nu, der er et eller andet, der dimmer. Det kan også være, det er bare noget, jeg ønsker, fordi så kan jeg holde den kørende, og så skynder man bare rundt, og så bare... Well! Det var fedt. Vi ses senere. Vi har fået en tur. Altså ikke udover det så vanlige, faktisk. Den, jeg havde forudset, eller den, jeg kom i tanke om, eller den, jeg mente, jeg synes, jeg følte, jeg havde set i går, men var lidt i tvivl om. Den har jeg fået, og den kører jeg over hen og nu. Det er en dreng, der går på Astrup Skole. Og der er ikke nogen, der forstår det? Det kan jeg ikke forstå. Astrup Skole. Så det er der, vi kører over nu, og så får vi hentet ham og får ham afleveret, og så skal vi op og hente ham, den lille dreng, på jul. Hej på jer så længe. Jeg har fået kørt den tur over fra Astrup Skole og er nu på vej op mod Skibsted. Og i Skibsted, der skal vi hente den bedre fyr. Og den bedre fyr, han har jul på. Så ham kører vi lige op og hente. Og den siger 50 nu. Hvis jeg nu egentlig bare tager en slapper og ikke har så dævnes travlt. Der er grene der. Jeg trænger til at blive klippet den hæk der. Det er jo ikke sundt for bussen. Men hvis jeg nu tager det stille og roligt, så passer det nok. Når jeg lander derop, så kommer han ud derindefra, og så kan vi køre stemme det samme. Så er jeg fri for at skal holde og vente, fordi... Jeg hader at holde og vente. Der er ikke noget mere kæle end bare at holde og kugle ud og vente på, at man skal bevæge sig igen. Altså, helvede, man er bare bevægelsen. Så jeg kører en tur og kører over hen til ham bitte, så kører med ham, og så ses vi efterfølgende. Fordi jeg går ikke ud fra, at der kommer noget. Jeg ved det ikke. Men jeg går ikke ud fra det, så vi ses senere. Jeg har kørt den bedte fyr. Han havde en god dag. Jeg fik ro. Jeg fik faktisk ros af en af de pædagoger der plejer at være den, som afleverer ham. Hun roste mig for at være en glad og positiv og imødekommende og nem at snakke med fyr. Fordi at det som hun sagde, altså... Jeg siger, jamen, altså... Jeg har ikke noget, der tønder mig lige i øjeblikket, så det er super nemt at være glad og positiv energi og alt muligt andet. Og så ser mig som regel selv som værende sådan en person. Jeg siger, jamen, det er super dejligt, fordi det er lige sådan noget, man har brug for, når man lige op mod en weekend skal holde weekend og sådan noget. Både for... Og så pegede hun ned på barnen, og så pegede hun også lidt på sig selv samtidig. Så spurgte hun pænt om, hvad navnet var, og sådan lidt af hver. Så det var så fint. Og jeg undrer mig over, hvor knægten han har været henne de sidste 14 dage. Han har simpelthen været på operationsbordet. Jeg var bange for, at han var kommet til skade, eller at de havde... Det er altid skade, ikke også? Det er noget af det, der først går ind i hovedet på mig, om han er kommet til skade. Så det næste, det er at give videre, om de har fjernet ham fra min tur. Give videre, om de har fjernet barnet, altså ændret på min tur. Send det over til et andet køretøj, fordi det gør de samtidig, og en eller anden årsag, der er ingen forklaring eller noget som helst, det sker bare. Og så sidder man sådan lidt tilbage og tænker, jeg havde det faktisk godt med den dreng der, og så sagde jeg, jeg blev stresset på den tur her tilbage mod skolen. Og så sagde jeg til mig selv, nej, der må være noget galt. Og det var der faktisk egentlig i godsøjne også. Altså, men det er der så ikke alligevel, fordi drengen er ikke kommet til skade. Drengen er repareret, opereret, hen imod noget med, at han skal kunne gå på et tidspunkt.
Så det synes jeg er super fedt. Og det er noget med en rollator og så gang. Så han er fri for at komme på hjul hele tiden. Så det vil sige, at der er faktisk fremskridt i hans liv og hans bevægningsfrihed. Jo. Det er jo fedt. Sådan noget synes jeg er en fed oplevelse. Også bare det, at lægerne kan hjælpe ham, synes jeg er rigtig fedt. Ikke? Derfor han er tvunget til at sidde i en kørestol resten af sit liv. Det er jo ikke fedt. Ikke fordi der er noget galt med det. Altså, man kan godt få et liv ud af det, og hvis du er villig og imødekommende osv., så kan du sagtens. Hvis du har det positive sind osv., i stedet for at se alle forhindringerne, så kan du sagtens. Men nu tænker jeg bare, han har ikke noget sprog, så det er lidt svært et eller andet sted og sådan... Tja, ikke? Så, men han er en sød fyr, og han er glad, og han var også glad i dag, og sådan noget, så det var mega godt, altså. Det var touchy godt. Det var fedt at se. Det var fedt at se ham igen, altså. Han var sådan lidt, dengang han fik øje, hvor det var mig, der åbnede lågen. Så var han glad igen. Og som pædagogen sagde, altså, det er noget, der kan mærkes på, hvem der tager ham med, og hvem der ikke tager ham med, og så videre, så videre. Så er der jo så en af de ting, jeg synes, der er frygteligt et eller andet sted. Når du kører rundt med sådan et væsen som et menneske, ikke? Så burde du et eller andet sted vide noget om det menneske. Og det er faktisk en af de ting, vi får alt for lidt at vide om. Det er for eksempel, hvis du har et barn eller et menneske med medicin i tasken under et anfald, eller epilepsi, eller et eller andet den stil. Vi får ingenting at vide. Vi får bare at vide, at den skal køres fra A til B, og så spørger forældrene. Så forældrene har ordentligt købet spurgt, hvordan er hvorledes i forhold til det her, hvis en ny chauffør? Jamen, det ved de alle sammen. Jeg vidste ikke før, jeg fik David og faren, der står her, siger han, ved du overhovedet om det her? Nej, det gør jeg godt nok ikke. Og der er så åbenbart en eller anden her i... Det er nogle trætte hyppester, den her. Jo, hvor træt er de jo flade alle sammen, mand. Sidste gang, der blev han kørt op på en institution, tror jeg det var. Og så blev jeg spurgt om, jeg vidste noget om det her. Nej, fordi sidste gang, han blev kørt til institutionen, der havde han faktisk et epilepsianfald, der blev han bare afleveret. Fordi hun vidste ingenting. Hun anede ikke, hvad hun skulle gøre eller noget som helst. Og nu har jeg så lige fået lidt information om det. Så det synes jeg et eller andet sted er en dejlig ting at vide, når man et eller andet sted har med et væsen at gøre. Og der er jeg godt nok skide ligeglad med, hvad NT de siger, at det er private, personlige information. Hvis det er noget, jeg som chauffør skal tage vare på, så er jeg sgu da nødt til at vide noget om det. For ikke at skade barnet eller væsenet eller et eller andet. Altså hvis han sidder... jeg ikke ved noget som helst om den. Og den bare sidder spændt fast nede bagved. Altså, hold da kæft. Hvor kommer alle de biler fra? Der har ikke været den eneste bil på vejen hele dagen, og så kommer vi jo på E45. Så går det helt amok, mand. Ej, det er lidt synd for ham. Han laster bil, han kan ikke gå for. Jeg kan ikke blive hængende bag sådan noget der, det kan jeg bare ikke. Og slet ikke, når folk lige bliver ved med at bremse og køre tættere og tættere på og sådan noget. Altså, nej, det kan jeg ikke. Next, gammel Blæksten. Og jeg forstår ikke, hvorfor delen der er så mange biler. Det er jo ligesom om, der var kø dannelse der kommer en gul bil. Så er der bøllemis, man. Og der er åbent deroppe foran, men der er et eller andet, der ligger og kører langsomt ude på siden af den. Vi ses senere. Nej, vi ses faktisk først i morgen. Nej, jo, i morgen. Tirsdag ses vi igen. Og jeg vil så holde weekend. Hvilket er sygt, ikke? Ja, det vil ses. Så rigtig dejlig god mandag til dig, og vi ses i morgen. Hold den flyvende ind til dig, og... Nej, vi tager den lige fra toppen her. Mit navn er Brian. Tusind tak, fordi du kiggede ind, og hold den flyvende. Vi ses. Morgen.